Hejsa, jeg vil i denne lille video kort vise, hvordan man kan indsætte kommentarer via det smarte program Kasjena i Google-dokumenter, når man skal kommentere på rettelser til eleverne. Vi går på Google, søger på Kasjena, sådan der. Så får vi mulighed for at hente Kasjena herinde fra Chrome Web Store. Klikker her. Og nu står der start appen her, det er fordi jeg allerede har installeret den for jer, vil der stå installere. I siger bare installere, og så giver I tilladelse til, at Kasjena snakker med jeres drev. Det er 2 klik, så er I på. Så går vi i gang. Programmet ligger sig i app-listen til Chrome-browseren, og vi klikker på det for at åbne. Nu har jeg mulighed for at tilføje det dokument, jeg gerne vil kommentere på, som typisk kunne være en elevaflevering. Jeg går ind og siger Add Document. Går på mit drev, og den ligger så i del med mig. Og det er så denne her, som vi vil lave demonstrationen på. Jeg åbner dokumentet. Dokumentet ser således ud. Jeg har nu mulighed for at kommentere på det dokument på 3 måder. 1 ved at indtale en optagelse til, hvad jeg synes, eleven skal høre. 2 ved at indsætte en kommentar, som jeg skriver. Og 3 ved at indsætte et link, som kan hjælpe eleven med at lave en bedre fremlæggelse eller en bedre opgave. Jeg markerer den del af teksten, jeg gerne vil kommentere på, og får mulighed for nu at trykke på mikrofonen. Der skal eventuelt lige gives tilladelse op i Chrome-browseren, det gør man så bare for at kunne indtale. Jeg klikker her, sådan trykker record og indtaler det, jeg gerne vil nu. Det kan være en rigtig god idé at lade børn indtale videobogsanmeldelser, i stedet for at læse og skrive dem, da det stiller børn, der har svært ved at læse og skrive, lige med dem, der har let ved det. Det var min kommentar. Trykker stop. Sådan. Så ligger optagelsen så herover. Vi kan lige høre den kort. Det kan være en rigtig god idé at lade børn, man kan høre, den har indspillet det, og det ligger nu som en kommentar. Man kan også indsætte note i dokumenter, og det gør man som følger. Marker teksten, og vi får mulighed for at vælge de 3 muligheder, og vi vælger nu kommentarfeltet her. Hvordan laver man en personkarakteristik? Og det kunne fx være det her, vi skriver, og vi siger comment. Den lægger sig så op her, i den markerede tekst her, sådan der, og vi kan se, at den kommer frem her. Vi har teksten her. Den sidste måde, man kan kommentere på, er ved at indsætte et link til den aflevering, eleven har lavet. Og hvis I nu ønsker at give hjælp til, hvordan man laver berettermodellen, så kunne vi markere den her tekst og indsætte linket. Jeg har lige fundet et link frem her til Danmarks Radios hjemmeside, hvor der gennemgås, hvordan man bruger berettermodellen. Det kopierer det link. Ctrl-C her. Hopper tilbage i Kasjena her. Og så ønsker jeg at indsætte det link her. Sådan der. Og så går jeg ud her og markerer link. Og der kunne jeg skrive berettermodellen. Sådan der. Og så indsætter jeg linket her ved at sige Ctrl-V. Og så har jeg faktisk mulighed for også at give den anden farve, så jeg vil lige add. Sådan der. Det gør jeg ved at markere den her. Og så går jeg op og klikker på farverne her. Og det siger, at man faktisk kan graduere, så når man kan sige, at det, der er talt, det kunne fx være gult. Det, der er kommenteret ved almindelig kommentarfunktion her, den kunne fx være rød. Og så kunne være, eller det, der er linket, det kunne være blåt. Vi skal nu se, hvordan eleven modtager den tilbagemelding, der er givet på det her dokument. Og den nemmeste måde at gøre det på, det er at poste link i Google Docs. Vi klikker her, og der sendes nu et link til dokumentet, som ligger sig i kommentarfunktionen. Så jeg hopper nu over på mit drev. Det andet drev, det der er mit private drev. Kigger her. Og så skulle der gerne være kommet en kommentar, hvis der er sket noget med det her dokument. Vi går ind og klikker her. Umiddelbart er der intet at se på det her dokument, og det skyldes, at kommentaren ligger oppe i kommentarfunktionen. Hvis eleven nu ikke har installeret Kasjena, så vil eleven blive bedt om at installere programmet. Det har jeg jo i den her, så det er ikke nødvendigt. Klikker her, og så kan I se, så ligger der så det, at der er blevet kommenteret på dokumentet, ligger her. Vi klikker her, og så åbner programmet. Vi har nu mulighed for at se, hvilke kommentarer, der er indtalt, skrevet eller linket ind. Og vi havde den første her, hvor der var indtalt noget, så vi klikker på den. Sådan der, så kommer der funktionen op herover, og vi kan høre den her ved at klikke. Det kan være en rigtig god idé at lade børn indtale videobogsanmeldelser, i stedet for at læse og skrive dem. Lyden er lidt voldsom, men det fungerer. Det næste vi kan klikke på, når vi klikker uden for feltet, skifter farven. Det var der, hvor vi havde indsat en kommentar. Vi klikker her, og kan se, at her kommer det, der var skrevet om personkarakteristik. Og det sidste var et link, og det var den, vi havde markeret blå. Klikker her, og den kommer op som et link til berettermodellen. Vi klikker og skulle blive ledt til Danmarks Radios hjemmeside, hvad vi også gør. Det er en super måde at give tilbagemelding til elever på, og en god funktionalitet, der er bygget ind i Google Docs, når man ikke synes selve kommentarfunktionen, der er indbygget i Google Docs, er god nok.
Kan klart anbefales at bruge det. Rigtig god fornøjelse.